tilbage. Men og jeg håber altså, at det godt kan vise igen. Jeg må lige undskylde, min telefon ringer. Hej, det er Max. Ja, Christoffer, jeg filmer. Jeg havde kun én. Den har jeg sat. Det er den, der er bag dig. Men Christoffer, jeg filmer. Christoffer, kan du huske den slog dig? Så du så også godt den kombi, jeg havde lavet? Ja, jeg viser den lige. Er du der? Ja. Kom. Ja, og nu snakker jeg lige med mænd. Ja, vi skal også lave den grønne her, og guld her. Og blå, og orange. Ja, og alle de der forskellige kombier der. Alle de huse skal vi også lave hernede. Orange, Max, den er i gang, den er, nej, lilla. Prøv at se her. Ja, den har jeg set. Men prøv lige at komme. Hernede skal det røde hus, eller det røde hus være. Det ved jeg. Men jeg har bare ikke... Prøv at komme. Men jeg mangler de saplings. Jamen, prøv at komme. Jeg sætter lige dem her. Yes, han skal lige vise mig noget. Prøv at se her. Jeg er i gang med at finde den der... Ja, her. Jeg er i gang med at finde den der kombi til buskene. Her. Du må ikke udlægge den. Prøv at se. Det er den, jeg er i gang med at lave. Jeg har en idé om det er de der, dem der giver en hel masse blandt sammen med de almindelige. Men jeg ved, hvordan jeg laver en grønne. Christoffer, du skal bare have seeds. Okay, jeg kigger. En græs seeds og en mursten seeds. Og det samme skal du med noget andet. Går du hen og kigger, hvem der er kommet ind? Jeg har ikke nogen mursten. Det må jeg skal man allerede taget. Dem, eller jeg har allerede brugt mine. Kan vi ikke bare tage den der? Altså, vi mangler alligevel en der. Kan vi så ikke bare tage den der? Ups. Ja. Jeg prøver lige at få 2 saplings ud af den. Jeg har også en nu. Så kan vi godt lave den der græskombi der. 4. De 2 af dem planter vi. Ja, 2 af dem. Og 2 af dem, dem skal jeg have. Har du lavet dem om? Ja, men jeg Nå, men her, vi skal jo lige lave dem. Nej, jeg har masser. Spurg bare her. Sådan der. Jeg tror, det Jeg lukker. Skal du ikke lave videoen så langt, så den ikke kan uploade den, vel? Nej, jeg tager den kun med 9 minutter. Hov. Det må jeg undskylde, jeg kom til at sætte fingrene ind foran kameraet. Hvad er der, Christoffer? Hvad er du ved? Hvad? Nå. Når du har købt dem?
Jeg tager dem bare. Jeg har plads. Så får jeg lige at se og... Ja, det er næsten det eneste, jeg har på mig. Hej. Godt. Vi skal lave guld-sheets nu. Hej. Hvad? Hej. Hvad var det? Nej, så vi går godt og lave de her gule seeds. Ved du godt det? Ja. Jeg tænker, at det ikke bare blomstsheetsene og det. Jeg prøver at lave... Jeg laver de orange seeds. Jeg må ikke smide... Det er må ikke tage mig. Du må tage det der... Jeg kigger lige. Nej, jeg har ingen mursten. Kan du huske, hvordan der man laver mursten? Der er mit hul, der har jeg brug for mursten. Der er 2 år. Men når du har taget de der orange mursten, der var her, eller ikke orange, de orange ting. Nå, jeg kunne ikke op. Men nu tager jeg jord. Ikke lige tør, hvis der kommer snus. Så gør jeg det. Det er jo orange, jeg har lavet. At hvad? Det er jo orange, jeg har lavet her. Jeg gjorde det lidt, prøv lige at Var det dem? ja, det er det. Jeg skal nok nå det. Hov. Det irriterer mig lidt, vi mangler mursten. Det irriterer mig lidt, vi mangler mursten. Har du mursten? Hvor er seedsen egentlig henne? Men jeg kan smadre dem. En diamant mere, og jeg har 50, så kan jeg købe nogle sjældne. Nej, jeg kan købe nogle sjældne, hvis der kommer en diamant. Mand. Au. Men jeg fik en diamant.
Af hvad? Du har taget en af seedsene. Den har lige snydt mig. Jeg havde 59 lige før. Ja. 49 til at købe, så mangler jeg kun en til at få 50. Hvad sker der? Så siger den, jeg ikke har nok. Så kigger jeg. Så er den snydt mig. Jeg har smidt den. Deroppe. Oh. Så jeg laver lige en ny. Farvel.